Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Hvad gør vi nu, lille du, med Gasolin. Jeg tror også, Kim Larsen har indspillet den. Det bliver fingerspil, og det kommer til at lyde sådan cirka sådan her. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Da de førte ham væk, sagde mor til mig: Hvad gør vi nu, lille du? Det er et rigtig dejligt Gasolin-nummer, hvor man lige kan få øget sine fingerspils-chops. Der er ikke så mange akkorder, der er kun 4 akkorder, tror jeg. Til gengæld er perioderne en lille smule sjove, så det skal man lige have helt styr på. Men det går ikke så hurtigt, så der skulle være rig mulighed for at følge med for de fleste. Lad os lige starte med at kigge på akkorderne. Vi skal have gang i en A-dur. Og den lyder godt fra 5. streng. Men det skal jeg faktisk nok komme ind på lidt senere, fordi det er jo fingerspil, så der er nogle ret præcise instrukser om, hvilke strenge vi skal spille på. Men en A-dur, den skal vi have gang i. Vi skal have fat i en E-dur. Vi skal have fat i en D-dur. Og så den sidste akkord er en H-mol. Og egentlig, hvis man skal tage en helt rigtig H-mol, så er det sådan en barré-akkord. Og det er også det, Kim Larsen gør, både på Gasolin-udgaven og senere på de nyere udgaver. Ja, du kan jo, hvis du ikke har prøvet det før, så kan det godt være lidt en udfordring. De her barré-akkorder, de kræver lige lidt øvelse. Men det, der ligesom er tricket med den her i hvert fald, det er, at du behøver sådan set ikke kunne få pegefingeren, altså få alle toner til at sige noget, når du presser pegefingeren ned mod strengene her i andet bånd. Det, der bare er vigtigt, det er, at du skal få den 5. streng og den 1. streng til at sige noget. Altså den der og den her. Fordi de andre tre, den dybe streng bruger vi slet ikke, og de andre tre strenge er ligesom dækket af nogle andre fingre. Så du skal bare have den 5. og den 1. streng til at sige noget med dine pegefinger på samme tid. Hvis du kan det, så kan du også godt tage den her, tror jeg. Så hedder den altså, tager vi den lige hurtigt, langemanden på 2. streng i 3. bånd, ringefingeren på 4. streng i 4. bånd, og lillefingeren på 3. streng i 4. bånd. Og så ellers pegefingeren her i 2. streng, 2. bånd. Kør. Super. Men hvis du synes, det er mega svært, så virker det altså også rigtig fint at spille sådan en åben H-mol. Som egentlig er sådan en H-mol 11, hedder den. Men den lyder super fint. Den skal du spille på 5. streng. Yes. Lad os lige kigge lidt på det der fingerspil. Du kan sagtens spille den her sang med et plektor, hvor du bare spiller en gang på hvert taktslag. Det lyder rigtig fint. Men det, jeg vil bruge mest energi på i dag, tror jeg, ud over akkorderne, det er ligesom den her fingerspilsfigur, som der er på originaloptagelsen, og som Kim Larsen også spiller, når han spiller det live nu. Og det, vi skal have gang i der, det er, at du skal tage din pegefinger her på 3. streng, din lange finger på 2. streng og din ringefinger på 1. streng. Og der skal de sådan set blive, de tre, uanset hvad der ellers sker med akkorder og skift og alt muligt. Så de bliver ligesom der, og så er din tommelfinger, den må så skifte lidt rundt, alt efter hvorfor en akkord vi spiller. Men vi starter på en A, kan jeg afsløre, og der skal man spille den, den skal spilles fra 5. streng, så der skal din tommelfinger være på 5. streng. Og så siger fingerspilsfiguren simpelthen bare tommelfinger, langefinger, pegefinger, ringefinger. Bum, og så starter man forfra igen. Altid en rigtig god idé på en eller anden måde at ankre din hånd, hvis du kan, til gitaren. Så enten kan du have din lillefinger, som jeg har nu, lige der holder lige kontakten i gitaren, eller du kan lægge din hånd heroppe, sådan så dine fingre ikke flytter sig for meget i forhold til strengene. Yes! Men det er så figuren, og den
den ændrer sig sådan set ikke rigtigt. Det eneste, der ændrer sig, det er, at man skal lige styre på, hvor tommelfingeren skal være i forhold til, hvorfor nogle akkorder vi spiller. Så lad os lige hurtigt løbe over den. På A er det fra tommelfingeren på 5. streng. Så kommer der en E-tommelfingeren op på 6. streng. Og så skal vi ind tilbage til A. Og så på D er det fra 4. streng. Og så mangler vi bare H-mol, og der er det fra 5. streng. Uanset om du tager Barré-udgaven af H-mol, eller om du tager den åbne udgave af H-mol, så er det fra 5. streng. Yes. Og den er måske meget god lige at sidde og øve lidt, inden du giver dig kast med at skifte akkorder og sådan noget, sådan, så du får den lidt ind i fingrene. Der er i princippet kun et stykke, kan man sige, i den her sang. Der er lidt intro, hvor man bare ligger på A-dur i to takter. Og så kommer det her stykke, som vi kunne kalde vers, men som jo så også lidt er omkvædet, fordi der kommer kun det ene stykke. Det spiller vi lige igennem nu langsomt, men utrolig sikkert. Akkorden kommer op på skærmen her, og jeg skal nok også sige dem og spille det i et langsomt tempo. Kommer her. 2, 3, 4 og A og E. E og tilbage til A. 2, 3, 4 og A igen. 1, 2, 3, 4. En enkelt på D her. Og tilbage til A. 1, 2, 3. A og så E. Og D. Og A. Og så kommer H-mol. Og E. Og D. Og A. Og to mere, før man starter forfra igen. 3, 4 og... Super godt. Det skal vi lige gøre lidt hurtigere. Selvom det ikke er et hurtigt nummer, skal vi lige have det en lille smule op i tempo. Men inden vi gør det, så vil jeg lige vise dig en lille detalje, som jeg har snuppet fra nogle liveudgaver med Kim Larsen. Når Kim Larsen han spiller det her nummer med sit nyere setup, så laver han sådan en lille detalje i fingerspillet, som jeg egentlig meget godt kan lide. Så den vil jeg lige vise dig, inden vi spiller det igennem. Og det er, hver gang man ligger en hel takt på A, altså fire slag på A, eller to gange vores fingerspilsfigur her, så i stedet for at spille begge gange fra 5. streng, så gør han det, at han spiller anden gang fra 4. streng. Der var jo endnu en grund til at tage den rigtige akkord. Så første gang fra 5. streng siger sådan der. Og så anden gang fra 4. streng. Og tilbage. Så den lille vekselvirkning. Yes. Men ikke nok med, at han gør det, så laver han faktisk også sådan en lille hammer-on, kalder man det. Her på andet bånd i 4. streng med pegefingeren lige... når han spiller 4. streng. Så han starter altså med faktisk at slå den anden løst med tommelfingeren, og så har han de andre fingre liggende på, ikke? Og så sætter han pegefingeren ned, uden at slå den anden igen, så hårdt, at der ligesom kommer en tone ud af det. Yes. Hammer on. Så det vil altså sige, første gang er det bare fra 5. streng helt normalt, som vi har gjort hele tiden. Men anden gang lyder sådan her. 5. streng og hammer on på 4. streng. Vi prøver lige at gøre det lidt hurtigere. Ja, så det er bare sådan en lille detalje, som gør det hele lidt mere lækkert, synes jeg. Og den kan vi jo lige prøve at rode lidt med, når vi skal spille igennem nu her i det rigtige tempo. Formen på det her nummer er som sagt rimelig meget lige ud af landevejen. Der er den lille intro, som jeg har nævnt, på to takters A-mol, og det er så fire gange af vores guitar, fingerspils ting her. Og så kommer den ellers i gang med det, vi har øvet på, og det kommer en masse gange, så der kommer tre vers, og så går Frans Becker lige amok i en solo, hvis man lytter til gasolinversionen i hvert fald. Og den var også et vers, så der skal man simpelthen bare spille det samme, som man hidtil har gjort.
Så sker der noget efter soloen. Der er et vers, som er lidt anderledes. Der kommer sådan en lille hale på, hvor man gentager de sidste fire akkorder. Første gang siger den vist nok A, og så E, D, A. Og så anden gang siger den H-mol, ligesom den plejer at gøre, og så E, D, A. Det spiller vi ikke lige nu, men hvis du vil have en form og teksten og akkorderne på et lille fint ark, et PDF-ark, så kan du lige stikke ind på min hjemmeside, der hedder guitartid.dk, fordi der kan du nemlig downloade det. Og hvis du ser det her på YouTube, så er der et link nede under i beskrivelsen, så du kan komme direkte derind, hvor du kan downloade det. Yes, men ellers så synes jeg faktisk bare, at vi skal spille igennem i sådan et tempo, der nærmer sig lidt mere gasolintempoet. Jeg spiller bare en intro, og så spiller jeg en enkelt gang rundt, så du ligesom kan øve her, inden du øver med gasolin, eller synger det selv, eller får nogle andre til at synge det, eller hvad det nu din plan måtte være. Det kommer i hvert fald her. Vi starter lige med to takters intro, og så starter verset. 1, 2, 3, 4, A, 3, 4, 1, 2, 3, vers. Forfra, vers. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
i hvert fald værktøjerne, kan man sige. Husk, at du kan subscribe, hvis du ser det her på YouTube lige nede under. Det vil være rigtig dejligt, så får du alle videoerne lige, når de kommer. Og du kan også være med på Facebook. Det er bare facebook.com/guitartid.dk. Og selvfølgelig, som altid, er der en masse lækre ting inde på selve hjemmesiden, guitartid.dk. Stik lige derind og se, hvad der rører sig. Og ellers må du have rigtig god fornøjelse med at spille, Kim Larsen. Vi ses.